foregående rytterklubbet anbefalede med noget fejl til 30,01. Vi har fået Isabella Bak på banen og beder start nummer 10 til Signe Bundgaard om at komme med på banen og holde sig klar. Start nummer 11 til de kvinder, der beder sig til 20.000 og start nummer 12, når vi er til start nummer 12.